Hej og velcommen til Kongens Realcenter. I dag har vi gerne lov at præsentere den her Eifer Williams HBX 511 model, som står bag ved mig her. En 2700 kg totalvægt med en lastevne på 1755 kg. Hvis vi starter lidt med det udvendige på den her, så har du et varmegennemtæret chassis med en par flex undervogn og et par boske bladfjeder, som giver lidt mere stabilitet på vejen, når du ligger og kører, eksempelvis på vej eller i terræn. Og foran der har du helt støbt påløb med integreret lås i kuglekoblingen. Hvis du ser sådan lidt mere udefra den her, så har du sådan lidt mere det der aerodynamiske look på den. Hvor det er, det både vindmodstanden gør det lidt sjovere at køre, men plus at du også har noget udsigt i forhold til det panoramaudsigt med tonede ruder op foran. Hestetrailerne er udstyret med de her panoramavinduer, som ses ved åbning og lukning her. Hvor du egentlig både har det tonede ruder, hvor hesten kan kigge igennem uden at få gennemskæret de modkørende biler og gitter. Måden man kan køre eller have den stående på er også ved bare at have den lukket i en profil om bagved her. Og så har du masser af luftgennemgang ind igennem trailer. Plus en stor aflåselig dør. I modsætning til normal rullegardin, der har Eifer Williams lavet en løsning, hvor du egentlig bare har åbning og luk funktion på den her måde, og som kan komme og låse i bag. Ydermere så har du det, der hedder en rampedørfunktion. Det vil sige, at du egentlig både kan bruge den som bagrampe, men også som en dør. Dørfunktionen fungerer sådan, at du egentlig har et hængsel nede i højre side, hvor du åbner op. Åbner den ene side, så du både har mulighed for at bruge den som transport. Og bagrampen er egentlig bare normalt, som vi kender den. Og lukker ned. Så er vi kommet ind i selve hestetrailerne. Skal vi starte fra bunden, så har du en aluminiumsbund med en 12 mm gummibåt ovenpå. Hen foran, der har vi det, som vi snakker om tidligere, med panoramaudsigt. Med gitter foran. Skillevæggen er egentlig som en drejebar, hvor du har mulighed for at dreje fra midten af. Du har justerbar bum. Vi har noget taglue. Plus at du har aluminiumsiderne, hvor der er påmonteret sparkeplader også. Trailerne er også udstyret med et sadelskab, som vi kender det, hvor du egentlig har plads til 2 gange sadler. Plus at du har plads til dine grimer. Der er så op foran lidt mere plads, hvor vi har lavet 2 gange hylder. Og så tænker jeg nok, kan der være lidt mere ekstra udstyr i sådan en hestetrailer? Og ja, det kan man faktisk godt få til den. For om på den anden side, der har jeg noget, jeg gerne vil vise jer. Prøv at følge med. Til alle Eifer Williams HBX modeller, hestetrailer, der kan der fås et oppustligt telt til, som det vi har sat op på her. Selve rammen inde i teltet her er egentlig oppustligt, hvor du har ventiler i alle kanter, for egentlig også at gøre det nemmere, når du skal sætte teltet op, og når du så skal sætte teltet ned, at også lade luften sive, så det falder hurtigt nemt sammen. Inde i selve teltet her, der har vi en størrelse på 72x240 med en højde på 230. Og som I kan se, selve taget, det er egentlig en lysere farve kontra noget andet, så man stadigvæk kunne vel få noget lys ind i hele selve teltet herinde. Synes I det her det var interessant, og det måske kunne være noget for jer, så er I rigtig velkommen til at gå på vores hjemmeside www.kongeord.dk eller ring herude for mere konkret svar på 75 38 26 00. Ellers så kan I også komme og besøge den i virkeligheden. Vi ligger lige ved afkørsel 69 på motorvej E20 i Brørup. Rigtig god dag. Moin. Hvis du synes, at det her video er spændende, subscribe, del eller like, så bliver vi meget glade.